Yes, jeg har fået tekststykket fra side 17 til midt side 18, som er en del af Plinius brev til Tacitus, og det er det andet brev, han har gang i her. Og i den tidsperiode, Plinius skrev sine tekster i, der var man så småt gået væk fra mytos, altså myterne. Man skrev ikke så længere om myter, man ville hellere have noget, der var faktisk, og noget, man reelt havde fakta på, og derfor appellerede man mere og mere til fornuften og det rationelle. Og Plinius, han var en romersk naturhistoriker, som var meget begavet og naturinteresseret, hvilket også kom til udtryk i hans værker. Og i mange af hans værker, der kan man også læse om, hvad han mener driver mennesker, som vi også kommer ind på senere i det her tekststykke. Og Plinius, han var ikke den eneste i hans familie, der var naturinteresseret. Hans onkel, som Plinius skriver om i de fleste af hans breve, han var også meget begejstret for naturen, og de begge to, de var meget begavede, og hans onkel havde han et meget godt forhold til. Hans onkel hjalp blandt andet ham til at kunne studere og gav ham diverse opgaver, han kunne sidde og studere i. Og lige præcis i den her tekst, der beretter Plinius om hans onkel, der er sejlet hele vejen til Vesuv, hvor han blandt andet hjælper en stakkels mand under al den kaos, der er fundet sted. Og onklen, han ligger og sover dybt på den her ø, men ude foran gårdspladsen, altså han ligger og sover inde på en salon, og så ude foran på den her gårdsplads, der vrimler det simpelthen med aske, og så bliver han altså vækket fra hans dybe søvn, hvor han ligger og trækker vejret tungt, og så bliver han nødt til at tilslutte sig Pompeianus og de øvrige. Og udenfor der er det som sagt rent kaos, og efter han er kommet ud, så får man så at vide, at folk de har taget puder på hovedet, da det oser med aske, der er ild mange steder, og flere af menneskerne i befolkningen, de kan mærke rystelser i jorden, grundet den her vulkan, som finder sted på øen. Og i starten af tekststykket, der benytter Plinius sig af appelformen patos, som vi ser lige heroppe. Og der står, da min onkel så var sejlet derover for strygende medbør, tog han den ængstlige mand i sine arme for at trøste og opmuntre ham, og for at dæmpe hans frygt ved selv at optræde rolig og sikker. Og som læser så er det meningen, at vi ved de her første par linjer skal have indtryk af, at hans onkel er en god og en hjælpsom mand, der simpelthen er taget hele vejen over på den her ø, hvor der er vulkanudbrud, blot for at hjælpe de her mennesker, og her specifikt ham her manden, han hjælper. Og dette beskriver ikke kun, at hans onkel er meget hjælpsom, men også nogle af kardinaldyderne, som Plinius beskæftiger sig med, og ja, ud fra den linje, så kan vi se, at en af de kardinaldyder, som Plinius mener et godt menneske burde besidde, det er nemlig at være hjælpsom og betænksom. Og lidt længere nede, der får vi også at vide, at hans onkel takter den her situation meget roligt og veltilpas, og det står hernede, der står, at hvad der ikke er mindre beundringsværdigt, som om han var rolig og veltilpas. Altså han takter den her situation meget roligt og meget veltilpas, hvilket også er noget, der beundrer Plinius. Og at hans onkel takter situationen meget stille og roligt og veltilpas, det fører os også til det næste, som hernede, hvor der står, at han er et middel mod angsten. Altså han er et redskab på den her ø, da de alle sammen er præget af frygt. Der er han altså en, der skiller sig ud og viser ro og kan ligesom roliggøre de her mennesker, der ellers farer rundt. Og ydermere så får vi også endnu en gang bekræftet, at han er rolig ved, at han ligger og sover, og hans åndedræt, som der står her, for hans åndedræt, der på grund af den svære krop, var ret tungt og lydt, hørtes af dem, der opholdt sig ude foran hans dør. Altså han er så vel tilpas, at grundet alt det, der sker udenfor, så kan han stadig ligge og sove med et tungt og lydt åndedræt, de kan høre helt ude foran. Og så hvis vi går lidt længere ned i teksten, nemlig ned på de her linjer, så beskæftiger han sig Plinius nemlig med endnu flere kardinaldyder, som han mener et godt menneske besidder. Der står nemlig her, og for onklens vedkommende stod kampen rigtig nok mellem argumenterne for og imod, mens det hos de andre var frygten for det ene, der overvandt frygten for det andet. Og ifølge Plinius, så kæmper onklen en helt anden kamp, end de her mennesker på øen gør. De er rigtig bange og frygter alt det, der sker uden omkring dem, mens han ligesom lader følelserne blive udenfor og tænker rationelt. Og det er også den kardinaldyd, som Plinius nok vægter
rigtig højt, eller måske allermest, nemlig at mennesket ikke skal være styret af sine følelser, men mere tænke rationelt. Og alt i alt så kan vi konkludere ud fra det her, hvilke kardinaldyder han er. Plinius sætter stor vægt på, og det er nemlig, at mennesket skal optræde stille og roligt, og være selvsikker, rolig og veltilpas. Og så, som sagt, allervigtigst, at man skal ikke være styret af sine følelser, men tænke rationelt. Og tekststykket her, det kan perspektiveres til Odysseen, da en helt i det græske epos opnår aite, hvis han udviser tapperhed. Og i det her tekststykke, der må man sige, at Plinius' onkel udviser tapperhed, ifølge Plinius' beretning i hvert fald, om hans onkels oplevelse på den her ø. Og derudover så beskæftiger Odysseen sig også meget med heltemod, kampstyrke og generøsitet, hvilket onklen i hvert fald udviser i det her tekststykke, som Plinius beretter det.